Tjek og legetøj. Velkommen til. I dag der skal vi kigge på en slags bondegård, kan man sige. Der er så kun heste med i den her. Og den hele parken her, den ser sådan her ud. Lad os kigge nærmere på den her. Og der kan man så se, at man har to heste her. Har vi en lille pige eller dreng og en dame, vil jeg sige. Og så er der sådan et baggrundsbillede med en hestesko og en medalje. Og så har vi lidt blomster herude, og der har vi sådan en slags indgang eller port med nogle forskellige ting der. Man kan selvfølgelig variere det. Og så hvis vi kigger herinde bagved, her har vi hvordan instruktionen er, at man skal bygge her den her. Og vi kan jo lige se her, hvordan det ser ud. Med nøglen her. Så kigger man her, ikke? Så første billede, så har man så den første brik, og så sætter vi sammen basen her. Vi går bare lige lynhurtigt igennem det her. Og så det er to plader, der bliver sat sammen, og så bliver det holdt sammen med et eller andet. Det er meget let at bygge. Her der har man bygget oven på hinanden, og så er der et vindue oppe i toppen. Og til sidst så er det bygget her, så det er ikke mange trin. Og så har vi en slags farm for heste, hestefarm kan man kalde det. Man kan også kalde det en bondegård, hvis der kommer nogle andre dyr med. Men sådan ser det altså ud her, vi har bygget her, ikke? Ja. Er det sejt? Og så har vi taget, kan man supplere med noget andet Lego ved siden af, vi har sat et ur op her, ikke? Så vi kan holde øje med tiden, ikke? Og her har vi hesten. Herinde, hvis I kan se det, så har vi så den lille dreng og damen, ikke? Og sådan en. Det er rimelig klart og tydeligt, ikke? Og det her, det er faktisk noget græs her, eller noget blomst, der går op her, ikke? De ser ret glade ud for deres hjem, ikke? Så kan lige gå rundt om her, filme rundt om her. Okay. Kan du se det her? Der er et billede af en hest herinde. Det er et billede af en hest der. Derinde. Og det er hesteskoen deroppe. Og en medalje, de har fået. Og forskellige andre præmier også her. Er det en er det et lille dyr hernede? Det er svært ved at se herfra. Ja, det må være et egern eller en art, ikke? Godt. Kom. Jeg vil lige dreje rundt og se, hvordan det er her, ikke? Så kan du komme. Så har vi den her gård her. Så skal hesten derhen. Med bag hegnet, ikke? Ja. Og den får besøg af, hvad er det her? En grævling? Grævling. Skal vi kalde det for grævling? Jeg er ikke så god til dyr. Jeg kan vi kalde det for grævling. Og grævling kommer herop. Og uret her. Mit nye hjem. Mit nye hjem, tænker den. Og her har den anden hest. Kom ud og leg, kom ud og leg, mor. Kom ud og leg. Okay, okay, siger moren. Siger hesten. Og hvad siger hesten også? Batman kommer med ind. Hov, det havde vi ikke regnet med. Nej, Batman! Det her, det er Superman, kommer også med ind og tager besøg. Og vi har også Batman. Tillykke med huset, tillykke med huset. Og stallen her. Jeg kan se, der er nogen allerede inde i stallen, som gør klar til jer. Yeah! Jeg vil ikke være udenfor, når det regner og sner. Så går vi indenfor.
Ja, puha, det regner ned. Så går vi altså indenfor her. Mor, hen på mig! Gå nu væk, Batman. Så kan man åbne her. Ja, gå væk, Batman. Det er rigtigt. Og så går vi herned. Ja! Åh, oh, der er mad her. Mad alle sammen. Der er mad. Kom så. Kom og spiser. Mmm, gulerødder og græs og hvad der nu er her. Og vand. Mm. Skal den anden hest også have noget at spise? Ja. Skal den også have noget at spise? Så er en at spise her, ikke? Ah. Ja. Huh. Hvem kan vi mere invitere end Batman? Hvem skal komme og gå på besøg? Så vi har også en lille bjørn her. Bare rolig, der sker ikke noget. Jeg er bange for bjørnen. Ind i dækning. Jamen, jeg vil bare være din ven. Jeg spiser ikke din mad. Jeg skal bare have noget sild af en anden art. Noget sild, så bliver jeg glad. Ja. Hej alle sammen, og velkommen til min farm. Jamen, vi har lige fået uventede gæster. Du må også godt spise med her, ikke? Bare der var noget sild her fra Sasuken. Kravler jeg op her. Jeg synes, der var en grævling heroppe. Jeg kunne også godt spise en grævling. Men den er væk, den grævling. Så. Ja. Hvad har vi så her? Så har vi også herre Kat, han kommer også forbi. Ja, jeg hedder herre Kat, og jeg kan også godt lide at ride på heste. Skal vi se her, jeg kan godt ride på den her lille hest her. Ja, jeg træner herude en gang imellem. Er vi klar, lille hyp hyp hest? Hyp hyp hyp. Puha, nu er jeg træt. Puha. Åh ja. Fantastisk. Er der en gave her? En velkomstgave? Yay, en gave. Yeah. Vi er så glade for gaver. Puha. Ja. Oh, hvem tog gaven? Hvem skal åbne gaven? Hva? Hvem er det? En anden helt, der kommer. Ja. Og jeg er en af de andre superhelte. Jeg er Iron Man. Velkommen til Iron Man. Kan vi byde dig på noget mad? Ja, vi har lidt græs, du kan spise, Iron Man. Og du kan også spise lidt hø og drikke noget vand. Okay, vand kan jeg godt bruge. Så føler mig sej igen heroppe. Yeah. Så kan vi klare alle andre superhelte. Specielt de onde. Yeah. Ruff. Hvad er det? Der er en hund. Ruff. Jeg hedder Chaplin, og jeg er en sej hund. Ruff. Jeg kommer ind fra den anden side af. Ruff. Jeg har også hørt, der kommer nye naboer. Må jeg sige goddag. Hej alle sammen. Har I noget whisky? Jeg kan godt drikke whisky. Ja, det kan jeg godt. Ja, væk med de der gaver. Der er sikkert også bare strømper i. Det gider vi ikke. Vi vil gerne have noget whisky her. Hæld noget whisky op. Kom så alle sammen, og så synger vi. Jeg boede på en bondegård. Ja, ja, ja. Og jeg var en sej lille hund.
Ja. Uha. Hvad laver du heroppe? Jamen, jeg er bare en lille hest. Okay. Ja. Ja, det var hestestallen, eller bundegården, kan man sige her, ikke? Det var det for i dag. Vil du sige, at vi ses til alle sammen? Vi ses. Hej hej. Tak fordi du så min video. Du må meget gerne trykke abonner. Så bliver jeg rigtig glad. Yippie! Vi ses i næste video.